og velkommen til jer alle sammen. Det er jo en... I skal lige være helt stille. Det er jo en kæmpe dag i dag. Det er jo Sankt Hans her i aften, og det er endelig blevet sommer, men det er jo slet ikke det, vi er her for. Vi er her for at fejre, at I alle sammen har været med til at gøre sådan, at vi lige om lidt skal hejse det her meget smukke grønne flag her på Beder Skole. Og når jeg siger, at det er os alle sammen, så er det jo alle, der står her, der har været med til at gøre det. Ja, det kan man nemlig godt starte af. Og jeg står her med et brev, næsten fra borgmesteren. Det er fra rådmanden, han her Benjamin. Og jeg vil næsten sige 2 kroner til dem, der kan stave til hans navn. Men det får I ikke. Men det er, han staves lidt specielt. Nu skal I høre her. Benjamin, han skriver stort tillykke til Beder Skole. Han er rigtig stolt af os herude. Og så skriver han også, I skal jo være klar over, at I er en ud af 40.000 skoler, der får det grønne flag. Og det er ikke bare i Danmark. Det er over hele kloden, at folk de kæmper for at få fat på det her grønne flag. Så det er kæmpe godt gået. Og hvad er det egentlig, vi har gjort her på Beder Skole? Det skal jeg lige ridse op for jer nu. Det er jo sådan, at der er nogen, der har været over på genbrugsstationen over i Melding og se, hvad gør vi egentlig ved alt det affald, vi har? Der er nogen, der har været ude på forbrændingen ude i Lisbjerg og se, hvad er det egentlig, vi gør? Går det bare op i røg, eller brænder vi alting af, eller hvad er det? Fordi temaet har jo været affald. Hvordan er det, vi gør sådan, at vi kan være på vores klode også om rigtig, rigtig mange år? Fordi ellers så bliver der jo affaldsbjerge overalt. Og så har vi jo fået noget nyt affaldssorteringssystem herinde, som vi skal til at vende os til at bruge. Fordi det er en måde at passe på, at vi ikke får alt for meget affald. Men det allerstørste, det er jo den der store affaldsindsamlingsdag, vi har haft, hvor alle har været med ude og samle op. Og også sige til fru Jensen, hvis hun lige tabte et stykke skrald. Fru Jensen, det der, det skal lige hen i en skraldespand. For det flyder nogle gange med affald. Men ikke i Beder længere, efter vi er blevet en grøn skole. Så nu er det simpelthen der, at lige inden flaget går op, så klapper vi lige helt vildt af hinanden. Klap! Sådan. Og så er det med ro, at vi lige ser, at flaget går op, og bagefter laver vi lige en bølge. Er det rigtigt? Yep. Så kig lige på flaget. Sætter en bølge i gang, for nu skal vi dele med have et brag. Er I klar? Ned på lårene! Og så drejer jeg der, hvor vi starter en bølge. Og er du klar til at filme, Jeanette? Ja. Godt. Ej, det kan vi altså godt lige gøre med. Sådan lige bolde.